så skal vi så i opgave 2 udlede differentialkoefficienten ved hjælp af tretrinnsreglen. Og jeg vælger at gøre det for f af x og x i anden. Og så i tretrinnsreglen, så er det første trin delta y. At finde delta y er lige med f af x 0 på minus f af x 0. Og så for at få x i anden, så siger vi delta y er lige med parentes x 0 plus h i anden minus x 0 i anden. Hvilket så giver x 0 i anden plus h i anden plus 2x 0 h minus x i anden. Hvor vi så kan sige, at minus x i anden går ud med x i anden. Og vi så har delta y til at være h i anden plus 2x 0